Og jo, velkommen. I dag der skal vi spille cookie-klikker. Så jeg skal bare i gang med at klikke. Jeg har faktisk ikke mange. Jeg kan lige nu hen. Men nu får vi 4 sekunder. Det ved jeg sgu ikke. Fordi det der ikke skal lide. Det er ikke sjovt. Jeg gider ikke så klikke. Jeg har haft flere til alt uden hack. Så nu gør jeg bare lidt noget. Ikke på det. Punktum. Det holder bare lige på den. Så bare enter. Det finder til cookies. Nice. Så skal du bare se spam mode til. Det var spam mode. Så er det bare også et spam mode til. Jeg skal slette den her. En bank. Spam. 14 trillioner. Billigt. Koster den der? Nej, der er billigt. Men jeg håber virkelig, I fik noget ud af det her. Og det er jo nu vi nu bare til det cookies. Men ja, man kan også bare reset, så man kan have på længere. Så ja, det er sjovt. Og nu glitcher min skærm. Nu ønsker I kan se det. Det er faktisk rigtig rejse ud, men det er også bare irriterende, jeg gider ikke. Men det er fordi, hvis det er slust, og jeg kan få nu. Jeg er ikke lidt til at se. Fordi 6 trillioner. Okay, 6 trillioner. Det er også meget, hvad det koster. Ja, jeg skal også lige spille mig mod til. Det kan jeg så. I hvert fald. Step telefonen. Det er lige meget, hvad de koster, men evig cookies. Det er faktisk nemt nok, ikke? Så simpelt er det. Jeg håber virkelig, I fik noget at se det her. Virkelig. Og jeg sagde, fucking mange ting. Ja, jeg er tilbage når lige om lidt. Det tror jeg, en 10 minutters tid. Måske. Vi skal bare lige. Så nogle millioner. Okay. Vi finder en kamp for at rimelig meget op her for tiden. Fordi at det skal til at opdatere snart sådan noget. Så lige indtil videre må jeg lige bruge det dårlige også. Nu kom jeg bruger OBS, men normalt. Det er optimalt at bruge OBS. Jeg har også Fraps. Men Fraps, det er ikke særlig godt, synes jeg. Men ved jeg pauser lige videoen. Og I må se videre, hvis I har lyst. I må også stoppe videoen nu. I ved, hvordan jeg gør nu. Men hvis I vil se, hvordan man også lige kommer ud af hagen, så bare bliv hængende. Ses lige. Hej Kim. Jeg vil bare lige sige, jeg sagde, at jeg ville vente, indtil jeg havde fået det hele frem. Men det tror jeg, fordi hvis jeg klikker en, der står i færdstime, så vil der være mange, der siger, men har det jo det hele? Nej, du ser, jeg kan bare blive ved med at få over 100. Så kan jeg ikke længere. Så kan jeg ikke længere. Men jeg vil bare gøre sådan her.
Jeg kan faktisk ikke få ret mange bedste møder. Men det er jo smart. Hvis I skal bare klikke op på den, der hedder 100 der. Så skal bare blive ud med at klikke. Det er smart. Men jeg tror lige, jeg vil vende tilbage, når jeg lige har gået op på det hele til max. Så skal jeg lige spurgte en ven om, der ved, hvordan man gør sådan noget her. For jeg er rigtig særlig god. Hvordan man lige får taget det der, så man ikke har evigt fokus fra. Så ja, det tror jeg, det der går det næste kvarter kommer til at gå på. Vi ser lige slemt lidt. Og så er vi videre. Som I nu kan se, har jeg lige. Den er rigtig dyr. Men hvis I skal bruge for den er dyr, så er vi rigtig mange kolleger. Så, men hvis bare trykker 100 der, så kan I bare lige spamme alle sammen. Omkring de 15 gange mere. Og så jeg klikker med etteren. Det er sker noget. Men vi har faktisk ikke penge. Jeg køber lige den der. Og jeg har ikke helt fortalt med min ven endnu. Så nu prøver vi. Jeg tror, hvis jeg skal prøve at skrive her. Skal det huske mig i forhold. Okay. Cookies. Er det lige noget? 2. Så skulle vi jo gerne bare få 2 cookies. Det er også bare sgu øl. Fuck, virker det ikke. Det skulle sådan, jeg plejer at stå fra. Så kommer en video. Nu begyndte på det her igen. Det var bare i den her. Det er jeg får ikke flere. Lige på noget andet. Eller måske skulle jeg faktisk være lidt på at ringe til min ven. Så jeg ringer til min ven. Det tror jeg, det vil jeg blive glad for. Lige fortælle om. Lige få den vendt. Og hvad jeg lige gør det. Fordi ja, jeg har aldrig slået fra. Jeg skal komme med venner, der kan finde ud af det. Og jeg er ret god til at have. Så jeg finder lige ud af det. Undskyld. Jeg er blevet lagt mærke til det. Så, men det hjalp faktisk det der noget, vi har lavet. Med alt det der. Så på det reset. Nu de sætter vi lige igen. Sorry, jeg havde heller ikke selv lagt mærke til det, så jeg har selv set det her. Sorry. Undskyld meget. Men vi skal gå igen. Punktum. Nej, okay, vi har faktisk rigtig mange. Jeg skal ikke, hvor lang tid jeg har hoppet væk. 4 minutter, tror jeg. Men jeg vil smage på YouTube for at finde ud af, hvordan fanden jeg skulle gøre det. Men nu er jeg tilbage. Jeg prøver det bare igen. Jeg skal lige med. Og der, Michael. Han kan ikke nå at se den vise dig. Jeg kan godt prøve. Men jeg spoler min sgu ikke ned i slow motion og alt muligt. Det må jeg fandme selv komme til at gøre. Fordi det er sgu lidt svært det her. Men jeg skulle i hvert fald sidde og kopiere det ene. Og det er sgu. Cookies. Det er lige noget. Så jeg havde tænkt en lille brug, for jeg simpelthen ikke kan se det.
Når jeg trykker på en knap, så skal du læse filmen på YouTube. Og så har jeg filmen en video. Og så kig rigtig godt på det der. Kan du nå at se at den skifter? 3, 2, 1. Ja. Ja, men kan du nå at se, der står 0? Kan du nå at se det? Nej. Ja, vel? Det jeg siger, man kan sgu ikke nå at se det, man skal rimelig godt mærke til det. Fordi det er et millisekund der på 0. Men det er jo fordi, at jeg har hacket så meget. Jeg kan bare købe den der. Så jeg får ikke råd til den der. Nose, mand. Ej, det er bare det værd næsten at have. Ikke så mange der. Bare på den der fucking. Jeg vil ikke bare have det. Fuck YOLO, mand. YOLO. YOLO, fuck det. Jeg hacker. Den her episode har vi hacket rimelig meget i det. Eller ikke. Så hey, der er så vidt bare lige hacket det. Præcis. Er det noget? Hvor den koster 1000. Så siger det bare. Så bare om noget. Okay, der var nogle nummer på. Der skal jeg aldrig før. Ja. Okay, så det var det her. Nu har vi bare fundet ud af, hvor mange nuller vi lige skal sætte på. For det er ikke nogensinde bare kan til at give mening. Okay. Ikke har vi nok endnu. What the fuck is this going on? Okay, vi går igen. Så se. Vi check Infinity. Fuck YOLO, man. YOLO Trackster. Okay, har vi nu? Skal vi ikke bare sige fucking YOLO Track? Det er det bare det nemmeste. Jeg er ligeglad med det her. Vi kan tage YOLO. Vi tager det. Så kan vi skrive op på det. Ja. Og det er det, jeg har ikke ved. Jeg vil lige sige dig bare, det var. Ja. Men det var sådan en lille video, hvor jeg spiller kronikklipper. Og jeg har faktisk gennemført helt spil. Endnu mere tror jeg. Men jeg klarede lige at spille kronikklipper på hvad? Ja, jeg har brugt den 45 minutter. Så vi ses i næste video. Og jeg vidste det kom på 13, men det er fordi, jeg brugte rimelig lang tid på at spamme den der, så vi finder ud af, hvordan vi kunne slutte fra sådan noget. Men vi ses i næste video, der nok også kommer på det. Vi ses. Hej.